Jeg havde lige tænkt mig at vise, hvordan vi lodder installationskabel sammen med vores kabler, hvis man har behov for det. Alle delene, vi bruger til det, kan man faktisk købe inde på hjemmesiden. Krømp og loddemuffer og de ting. Men jeg har lige tænkt mig at vise, hvad man skal gøre for, at man skal være sikker på, at det er tæt, så man kan lægge det ned i jorden. Jeg starter med installationskablet og lige få afisoleret. Og der bruger vi skal jo kun bruge en plus og en minus, så vi klipper jorden af. Og hvis man kender lidt til 230 volt, så ved man, at den brune altid er fasen, det vil sige, den kalder vi plus i det her tilfælde, og den blå kalder vi for minus. Et godt stykke afisoleret, så tager vi og snor det rigtig godt rundt om kobberet her. Samme gør vi lige på den anden. Det er mere at lave en løsning, der er vandtæt, også på den lange bane. Lige så snart vi går over et installationskabel, som I kan se er meget tykkere end vores egne kabler, så vil spændingsfaldet blive minimalt i forhold til i de tynde kabler. Det vil sige, at vi kan som udgangspunkt lave lidt længere stræk end de her 50-60 meter, når vi snakker installationskabel. Jeg er ned til, og nu klipper jeg cirka der og der, så bukker jeg den rundt. Samme gør jeg lige med den anden. Trykker den lige en gang, så den kommer helt ind. Sådan der. Sådan der. Og så tager vi vores loddemuffer. Det er jo en lille krømpemuffe, men med lodtind i. Og den skubber vi ind over, sådan så vi har tindet lige der, hvor vi godt vil have loddet tingene sammen. Og det er jo de to kabler. Sådan der. Nu har vi dem der. Så tager vi varmepistolen. Så varmer vi den her. Og så kan man simpelthen se, når tinden den smelter og løber ud. Og der løber den anden ud. Så skal vi være lidt forsigtige med det. Så tager jeg som regel en strips for at lave noget aflastning, så ikke vi får rykket det fra hinanden. Det er altså det eneste, vi ikke sælger, men det tænker jeg, I ved, hvor I skal købe. Den sætter vi her. Nu sker der ikke så meget, at vi kommer til at belaste kablet lidt smule. Så har vi krømp i 2 tykkelser. Der plejer jeg at lave, hvis jeg nu skulle have fået brændt hul her. Det har jeg ikke i dag, men det kan man godt risikere, også uden man kan se det. At vi så ligger og krømper dem sammen i en stor muffe, så ligger de jo og kortslutter. Så jeg plejer at lave sådan 2 små banditter der, og stikke ud over. Så krømper vi dem. Det var de små, så plejer jeg at skære et lidt længere stykke af den store krømp. Og det kører vi simpelthen ud over det hele. Og sørg lige for, at der er lidt luft heroppe. Jeg skal vise jer hvorfor om lidt. Sådan så kablerne er her. Så krømper vi den. Og der er jo lige ind i vores krømperør her, så når først de er blevet kolde igen, så er det altså tæt. Der. Så tager jeg lige den sidste strips. Og mens den stadig er lun, den anden her, så bukker jeg lige den her ud. Og så får den lige sådan en her på. Ikke stramme det sådan helt vanvittigt, for der er jo lim i, der nok skal sørge for, at det bliver lukket til. Og nu kan man lægge det her i jorden og stoppe den her direkte op i en af vores lamper, som passer på alle vores stik. God fornøjelse.